Så det er mit første, så ser man kigge på. Så sagde jeg regning. Ikke okay. Nej, måske så. Nå, du sagde ikke måske. Jeg sagde nej. Hvor mange skal I have nu, piger? Ikke flere. Skal du have en mere end en dejlig? Ja, jeg bare en. Så er en dåse bibergas. Den koster 70 kroner den her. Nej, bring noget over på dig, det her snak. Samme er det jo. Det er den, der sidder på, kan du se. Det kan du på 6 YouTube. Nej. Men. Jeg vil gerne have sådan en ukrudtsbrænder. Du vil gerne have ukrudtsbrænder? Og jeg har mig i munden. Om munden. Er der spejl i min mobil? Nej, men jeg kan lige se, at jeg er med på. Og jeg har forstået. Det er spørgsmål, om du kan låne den. Rulla! Så hold min. Så snød han sig selv ned i Fakta da. Jeg gav 22 kroner for den der pose briketter der. Han står til 85. 22. Nej, 22. Det var billigt. Og så har han taget forkert. Jeg sagde, jeg skal lige have sådan en pose briketter der. Ja. Og så stod vi sammen med lande, og ikke lande i de skole. Så landede de næste var så. Jeg holdt min kæft, så sagde han 50 kroner for